Ja, dygtig. Yes. Dygtig. Er stadig, Jette? Og der er kvæk udenom. Afsted, kom nu, Jette. Ud, ud, ud. Yes. Afsted. Number. Ja, nemlig. Det var flot. Ja, rigtigt. Super. Det var flot. Rigtig flot. Dygtig. Afsted. Ja, rigtig. Wow. Ja, flot. Dygtig. Juhu, dygtig. Afsted. Ja, seje. Afsted. Ej, end vi får. Det er så fint, det er så fint. Gennem! Juhu!